Okay, so I wanna do a vlog today. Det er min bytur. Jeg er crusty as fuck. Mit hår, det er fucking fedtet. Jeg har ikke fået aftensmad endnu. Klokken er 6. Der kommer 2 gis forbi. Okay, 2 med veninder. De kommer klokken 8. Så jeg fyrer så bare en hat på i dag. Står den på Knuds, ja. Skal en lille trip til Irish or something. Men der er ikke noget, en hat ikke kan. Ja, I don't know. Det er det fedtet nu. Jeg lugter fucking meget sved, fordi jeg har haft sygt mange lag på, fordi der er sne udenfor. Så jeg skal i hvert fald i bad. Og så skal jeg have... Jeg tror, jeg skal have risotto til aftensmad. Fordi butter chicken, det tror jeg får lidt for meget breath af. Det der med hatte og byen. Det er sgu ikke lige mine ting, så er det meget, men det må det altså bare lige blive i dag. Det ser ikke dumt ud. Så... Den er lidt stor heroppe, sådan, du ved, mange af mine andre hatte, dem har jeg en del over mit bryn. Så den er bare så høj her. Så jeg finder lige lidt længere ned og sådan noget. Så pas på, at jeg ikke kan flyve her. Ja, det er the final look. Vi smutter lige ud i spejlet. I look so cute. We are recording. Action. Okay. Hvis man vil foretage en abort selv, skal man bare bruge beep og en masse tålmodighed. Bare bruge en masse dårlig mave i en flyverdragt og en masse tålmodighed. Skal man bare bruge en masse fostervand og en masse tålmodighed. What is this? Guys!